Der er kommet nye elever på Georgs Dage, og efter en lang dag er de mere end klar til at gå i seng. Men først skal de lave deres egen køje, og det skal vise sig ikke at være helt så enkelt, som det lyder. Så kommer I ind på forbanden og ser, hvordan at vi rækker køjerne til, og binder dem op og hænger dem op til et viklestik, der er sindssygt smart. Og så hopper jeg op i den her køje. Så Simon og Sif og jeg, vi godkender jeres køjer, før I hopper op i dem. Halløj, nu har I fundet af det. Super. Jeg kan jo stå længe, hvis jeg tænker, det har de ikke fattet. Så må jeg prøve en gang til på en anden måde. Okay. Halløj. Det har jeg forstået. Det er det, vi gør. Sådan. Det er ikke sådan, at man bare, jeg lavede min køje først, og derfor kan jeg hænge den op. Det er super vigtigt, at vi hænger der, hvor vi har skrevet i hængen. Er I med på det? Fordi senest, når I skal pures, fordi I skal på vagt, startende fra i morgen, ikke? Så er det rigtig irriterende. Hallo, er du nummer 20? Nej, det er jeg altså ikke. Så kan man få puret alle eleverne, ikke? Så derfor så er det super vigtigt, at vi har nummer på vores køjer, der er sat på, så man kan se, hvem der er hvem. Og så er det også dejligt, at man ligesom kan tælle numserne nedefra og sige, okay, det må så være denne her. Så man kan ikke bare bytte rundt. Er I med på det? Ja, det kan vi godt, men så bliver vi rigtig kede af det ret hurtigt, ikke? Så der er en grund til det her, at det er sådan systemisk, ikke? Og hvis vi starter herover med styrbordsside, første skifte, så ligger nummer 61 her. Nu sendte vi ham i byen for at hente køjer. Og det er fordi, han er kokkeelev. Og så kan I regne ud, her på den anden side, der ligger 62. Og det er fordi, de er to kokkeelever. De skal op lidt anderledes end jer andre. Så derfor så holder vi gerne dem her lidt sammen. Ikke også? Er I med på det? Og så hedder det nummer 1, og så hedder det nummer 3, og så hedder det nummer 5, og så hedder det nummer 7, og så hedder det nummer 9, og så hedder det nummer 11, og så hedder det nummer 13. Og der er det vigtigt, at I ligesom tænker, at der skal altså ligge så mange på denne her side, så man kan ikke bare fylde det helt op, ikke? Hva? Jo, vi skal have det helt med ned her. Jeg skal have det. Hvad, er du for tredje skifte? Vi har taget op til alle. Hvor er du for tredje skift? Jeg har fået det er min far, der kaster. Du er først og andet. Han er fjerde. Det har vi. Med fjerde bakke, så tager jeg. Nej, det er heller ikke. Det er enten femte eller sjette tredje skifte, eller også er det andet skifte. Godt så, så kommer du herned til andet skifte. Kom og godt. Okay. En anden ting, der er vigtigt, når man har pakket sin køje op og skal op og hænge i den, så er det så, at man samler alt det tøj sammen, man skal bruge i morgen. Den har man simpelthen lavet i en pølse, vi kalder en sådan tøjpølse her, hvis man har. Så lægger man sine bukser først, og så lægger man sin trøje, og så lægger man sin undertøj, og så lægger man sine sko, og så ruller man den, så bliver det sådan en pølse her. Og så tager man sådan en sizing, jeg skal nok vise det, og så sætter rundt om sådan her, og så hænger den der. Ikke også? Og det må ikke hænge ned på gulvet. Det må heller ikke stå på gulvet. Det må slet ikke være noget tøj på gulvet. Det hedder drivgods. Ja. Det skal hænge ved køjerne. Og så sådan skal det altid være. De skal altid på hænge her. Og grunden til, at vi gør det, det er simpelthen fordi, i tilfælde af, at der pludselig går en alarm, så kan vi ikke alle sammen 62 mennesker, eller 42, hænge i et skab over hen sine sko og sine sokker. Så hvis der går en alarm, så hopper man ud af køjen, tager sin tøj sådan her, og så op på dækket og mønstre. Og der kan man have, at det passer til tøj på. Er I med på det? Så det er sikkerhedsmæssigt grunden, at det her, det gør man. Det kan ikke være sådan, at nej, jeg skal lige have min her, og så skal jeg mit skab der, og skal det. Det er der ikke plads til. Ja? Så derfor så har vi altså lavet vores tøj, og det hænger i tøjstjerner. Og ikke mindst for at lære jer det, så i starten her, der er vi lidt grumme med at gå rundt og sørge for, altså man siger, nej, det har jeg ikke lige orket at binde op, så jeg sætter dem lige under min køje. Wups, så er de væk i skoen i løbet af natten. Så bliver det fjernet. Så er det drivgods. Det skal hænge fast i jeres køje, så vi sidder, ved, hvor det er. Jeg vil sige Søren. Det kan jeg tænke mig lidt med. Hvis det er noget af mit, for eksempel, med drivgods, hvor er det så henne? På blå hylde. Hjælp hinanden. Der er nogen, der er super ordentlige, og så er nogen, der er super rundt. Og vi ved det, når vi kommer til Island, hvem der ikke har nogen bukser på.
Så har vi fundet dem, der er, har det dårlige drivhus, ikke? Ja. Vi tager lige krøjen her. Og nummer. Hvad er det her? Det er en 16. Hvad skal vi have her? Sådan der. Sådan en skal man have et stykke køje. Så skal man have det her, det hedder en køjestjert. Dem skal man have to af. Sådan der. To af dem. De ser sådan her. Sådan nogle blæksprutter, ligner det det? Nej, okay. Shame. I er godt nok træt. Det er koldt. Her der er en anden, det er en anden version, der er rundt, men de kan det samme. Så skal I have et nummer. Og I skal selvfølgelig ikke have alle sammen nummer 62 nummer. I skal have jeres eget nummer. Ikke også? Godt. Og så skal I have en køjesizing. Og det var den, jeg snakkede om før. Køjesizing. Det var der, jeres tøj skulle bindes op i. Ikke også? Man tager og binder den her fast, og nu gør det sådan lynhurtigt. Det yderste stik skal være sådan et, der hedder et forkert dobbelt halsstik, så det ikke kan gå op. Og så sidder jeg altså, what? Og så skal der være rundtørn i, og dem, der har sat guitar på, de ved, hvordan man gør. Over en, og under en, og op i. Wow, det var nemt. Sådan. Det skal I bare lave. Og så gør man det samme over den anden side. Er der nogen af jer, der kan lave et dobbelt halsstik? Der er også nogen. Yes, det er godt. Så må I også hjælpe hinanden. Og jeg skal nok komme rundt og vise jer det, så nu skal I ikke få tvivl og tænke, I skal stå op hele natten og sove. Rundt og op i, og det lykkes hver eneste år. I snart for meget 80 år er det lykkedes at få folk til køjs. Nu skal jeg jo ikke alene vise jer, hvordan I hænger det op. Jeg skal sandelig også vise jer, hvordan I skal sure det sammen i morgen tidlig, når jeg kommer og bruger jer klokken 6:30. Så skal I nemlig meget hurtigt nå at pakke alle køjerne sammen. Det her skal ikke af. Det gør vi kun én gang på togtet. Men så skal vi have pakket køjerne sammen, sådan at de er væk af vejen og op på dækket. Og ligger det op i morgen tidlig, ikke også? Sådan at, at vi kan komme til at spise morgenmad klokken 7. Se her. Så skal man sætte denne her op. Og der skal man rundt om her. Vi må godt kigge. Det er hemmeligt. Nej, må jeg sige. Og så rundt denne her vej, og det hedder et baghåndsknop, og jeg skal nok vise jer alle sammen. Og så tilbage igen, og så laver man et dobbelt halsstik her. Sådan der. Sådan der. Og se, det er dejligt, der står 62. Nu står det på hovedet, men vi lige drejer lidt, sådan at man kan se det her. Og så skal vi herover. Og så siger jeg alle sammen, det er højt op. Men det er faktisk sådan, at de her hængekøjer, man sover bedst i den, når det ikke er sådan en, der hænger under et æbletræ. Jeg kan prøve at demonstrere, hvordan man kommer op. Skal vi se. Man tager fat her i sit jacksdag, og så svinger man sig op, så man får blot med det op. Og så møffer man lige nogen op i. Der er nogen, der har en kiste, der står lige ved siden af, så hopper de op på den først. Eller den der tynde, som man også hopper op i. Ikke? Men, og der er nogen, der er inde over bordene. Men det er altså ikke sådan, at det er super svært, fordi man klipper bare lige jacksted, og så op, og så møff i den. Vi venter. Går det galt? Nej, nej. Jeg kan bare se, man tror, man har ramt den, og så ser det bare kuk. Nej. Men det lærer man. Prøv at se her. Sådan en her får I, og det kan jo nogle gange være lidt smart, at hvis man gemmer det her hylster, så vil man kunne bruge det til at putte sine ting ned i, så vi snakker om, at man ikke havde drivgods. Så er det lettere at suge rundt om. Kan I godt se det? Det, man skal have på i morgen, det har man så der. Og det hænger her, fordi det her, det hedder en køjesizing. Sådan der. Og så var det sådan her. Så suger man det her op. Nu er der ikke sår på huden. Der er altså jeres tøj. Man tager to gange rundt og strammer godt til. Sådan der, så det ryger ud. Og så tager man lige og laver et halsstik. Når man så lægger sin sovepose op i her, så får I også nogle lagenposer. Det er han sikkert ikke kendt. Så er det smart at lægge soveposen op i, og så tage sin lagenpose på, og så svinger man sig op. Ups, og så muffer man sig ud. Man skal gøre det i sin lag. Sådan. Og så drejer man den her. Det gør du også. Okay. Det er super vigtigt, at man holder fast i sit nummer, at det er der. Ja, sådan der. Bare sådan, de bliver helt. Sådan der. Og så trækker vi sådan der. Og mere må det ikke fylde.
Bare de 7 står i morgen tidlig sådan her. Første bakke. Klar. Til køjne. Friske udvikling. Hjælp hinanden. Der er nogen, der har meget, meget stort sovehjerte. Og de tror, at det kan betale sig at blive liggende lidt længere. Det kan det ikke. Men virkeligheden går ikke i stå af det. Det er altså slut. Det eneste, man opnår med det, det er, at dem, der skal gøre bakstøj og dække op og vaske op, de når simpelthen ikke engang at få vand i hovedet. De når slet ikke at børste tænder, fordi at man har brugt al den tid, som bakken skal bruge på at gøre sig klar. Kan I godt se det? Så det der med at tro, at man kan blive liggende, det kan man ikke. Så sover vi aldrig længe. Jo, det gør vi, når togtet er slut. Efterhånden, som jeres køje er hængt op, så er det for min skyld okay at gå op og børste tænder, og så hoppe op til køjs. Der skal jo være en køje til hver, og der skal være 2 stjerner, et nummer og en size og en sovepose. Og Kim, værsgo. Og så henover og under. Henover og under. Henover det hele. Ja. Under det hele. Hvordan vender den her køje jo? Ja. Og så et kryds. Og så et under krydset. Og så et igennem krydset der. Og så skal du bare ind på denne. Mange krutter. Jo, ja, det er helt rigtigt. Sådan der. Og så igennem krydset der. Ej, jeg har gjort den for stram, har jeg ikke det? Du kan ikke gøre den meget mindre stram. Nej, men altså... Men det gør heller ikke noget. Den må gerne være meget stram i siderne, fordi så får man sådan en lille væg, ja. Som man ligger nede i sådan en lille... Ja. Når vi først lærer det, så går det så prompt, det tror jeg. Går det så gennem stedet. Right. Ja. Tror du, den rammer den? Den går jo heller ikke op, jo. Nu er det din skyld, Christian. Hvorfor kan jeg stadig ikke finde ud af det? Kan du stadig ikke finde ud af rummet? Det var forkert. Ja. Hvad er det, man skulle lave? Det er helt hernede, vi skal sidde, ikke også? Og du vil gerne have lavet et baggrundsklub, kan jeg se. Og efterhånden, som I er færdige og får hængt køjerne op, så skal jeg lige godkende dem. Og så skal du finde en sovepose. 25. Omvendt igen, gør det samme som før. Der er der bare sådan der. Og hvad er det rigtigt, så kører du? Hvad siger du? Skyder den op på den anden side. Ja. Jo. Hvor ligger de henne? Det er en lagenpose, der putter man sig ned i. Og så skal I se at få de der soveposer og lagenposer i, så I kan komme til køjen. Er det færdigt? Der er for mange. Nej, det er der ikke. Fordi der er et hul der, der er tomt. Er der et hul, der er tomt? Ja. Måske. Ja, det her er en pisse. Du skal være der. Ja. Har du fundet sovepose og alt det der? Hold nu efter her. Lige så snart I er færdige, så hopper I til køjs. Klokken er 20 minutter i 10. Kom op og få børste jeres tænder og se at komme til køjs. Nej, men den er bare alt for tæt på. Den er alt for tæt på. Og der er ikke noget rygning mere. Det er til køjs, ved du. Det var de nye elevers første dag på Geus Dage. Klokken er kun 10, men der er ingen klager over det tidlige tidspunkt at gå til ro på. Hvis du vil se mere om første dag på Geus Dage, kan du gå ind på christianshavnskvarter.dk. Der ligger nemlig en længere version end den, vi har sendt her i dag på Kanal Hovedstaden.